Hej alle sammen. Allerførst vil jeg ønske jer et rigtig godt nytår 2021. Denne video, det er dronningens nytårstale 2020. Jeg vil læse den langsomt, så jeg håber, at de fleste af jer forstår. Dronningen holdt sin nytårstale den 31.12.2020 kl. 18. Dronningen har de sidste 49 år holdt en nytårstale til den danske nation, og det har altid været den 31.12. kl. 18. Talen ser sådan ud. I aften står vi igen ved et årsskifte. Vi ser frem, og vi ser tilbage. Vi ser frem med fortrøstning og forventning. Og vi ser tilbage. Blev året, som vi havde håbet det? Nej. Året 2020 bragte også, hvad ingen havde forestillet sig. I februar kom coronaen til Europa, og få dage inde i marts måtte store dele af det danske samfund lukke ned. Pandemien havde vendt op og ned på hele samfundet. Den har ændret vores dagligdag. Vi har måttet gøre meget helt anderledes. Undgå kontakt, holde afstand, blive hjemme, arbejde på andre måder, end vi er vant til. Vi stod over for en sygdom, som ingen kendte, og som vi ikke havde midler imod. Det var skræmmende. Og det blev nødvendigt at gennemføre vidtgående begrænsninger i vores dagligdag. Der blev tomt på gaderne i byerne. Mange, ikke mindst ældre mennesker, måtte undvære den nære kontakt med familie og venner. Med bekymring fulgte vi tallene på smittede, på indlagte og på de dødsfald, som snart viste sig. Det var alvor, det forstod vi. Det sled på alle, men tvunget af de alvorlige omstændigheder, vågnede nye tanker om, hvordan vi kunne leve med krisen og komme igennem den. Man mødtes på nettet. Man arbejdede hjemmefra. Man gik ud i naturen, hvor det var muligt, og måske oplevede man foråret stærkere end nogensinde. Da sommeren nærmede sig, lettede presset. Vi kunne stadigvæk ikke rejse ud i verden. Men så blev vi hjemme. Vi gik ud i den grønne bøgeskov. Vi tog til stranden. Den friske danske strand. Vi genopdagede eller oplevede, måske for første gang, hvor mange skønne og forskelligartede steder der er i Danmark. Sommetider lige om hjørnet. Jeg tror, at mange har fået øjnene op for vores dejlige natur, og for den ro, den kan give os i en presset situation. Klimaet har fået det bedre under krisen.
Det er værd at lægge mærke til. Og det er vigtigt, at vi fortsat passer godt på naturen. Med efteråret kom coronaen tilbage. Hurtigere end forventet og med fornyede kræfter. Nye restriktioner var nødvendige. Men heldigvis ikke så vidtgående, som vi har set andre steder i Europa med udgangsforbud. Alligevel har virksomheder måtte dreje nøglen om, og mange har mistet deres arbejde. Mange har, uden egen skyld, måtte se deres livsværk falde til jorden. Det har berørt mig meget. Den tid, vi har været igennem, har givet os alle stof til eftertanke. Hvad er det, der virkelig betyder noget for os som samfund, som mennesker? Hvad har vi lært? Og hvad kan vi tage med os? Når man har mistet eller måtte undvære, lærer man at sætte pris på det, man har. Vi har mærket, hvor meget kontakten til andre mennesker betyder. Hvor vigtige de nære bånd er for os alle. Og hvor væsentlig tilliden er til hinanden og til det samfund, vi alle er en del af. Krisen har medført forandringer, både på det personlige og samfundsmæssige plan. Lad os forsikre hinanden om, at vi på den anden side af krisen vil huske, hvad vi har været igennem. Lad os tage de gode erfaringer med os, og lad os prøve at indrette vores liv efter dem. Vi håber, det snart vil gå den rigtige vej. Men endnu er vi ikke nået dertil, og foran os ligger yderligere et par vintermåneder. Vi må fortsat leve med restriktioner, og det har ikke været morsomt netop i juletiden. Lad os dog ikke miste modet. Lad os fortsat være opmærksomme og forsigtige, når vi omgås hinanden. En glæde og en opmuntring er det, at vaccinen nu er en realitet, og at vaccinationen er gået i gang. I aften bringer jeg en særlig tak til de mange, der helt fra begyndelsen stod forrest i kampen mod coronaen. Det er de mange medarbejdere på sygehusene, der fra første færd satte alt ind på at bekæmpe sygdommen. Endnu inden vi havde fuldt overblik og viden om den fare, man stod overfor. De talte ikke timerne eller dagene. De lindrede, de forskede af al magt for at forstå den ukendte sygdom. Også til de mange, som fra første færd har arbejdet med at teste os og med at bremse smittespredningen, skal der lyde en dybfølt tak. Min tak går også til medarbejderne på vores mange plejehjem og væresteder, der værner om og opmuntrer beboerne, som må savne den nære kontakt med deres pårørende. Også mange børn og unge har under coronaen oplevet en ensomhed, som man nok ikke havde forestillet sig. Hverken at kunne mødes i skolen eller i fritiden har været en begrænsning, som jeg tror ikke blev mindre med tiden, især da sommeren meldte sig,
og smittepresset blev mindre. Det har sikkert været frustrerende, ikke at kunne være sammen i større grupper, og at se den ene festival efter den anden ikke blive til noget. Det kan jeg godt forstå, men vi er alle nødt til at holde ud. Under coronaen er meget blevet aflyst. Bryllupper, konfirmationer og runde fødselsdage har ikke kunnet afholdes som planlagt. Min egen 80-års fødselsdag kunne jeg heller ikke fejre, sådan som vi havde tænkt det. Men aldrig er jeg vist blevet fejret så overvældende og så varmt som i år. Den fødselsdag vil stå som den mest mindeværdige i min erindring. Det takker jeg for af hele mit hjerte. I år skulle vi have fejret 100 året for genforeningen med Sønderjylland. Også jeg havde set frem til jubilæumsdagene i juli, men coronaepidemien gjorde det umuligt. Nu vil vi se frem til den kommende sommer med håbet om, at vi i stedet kan mødes til den tid. I aften går mine tanker til de danske i Sydslesvig. Også for sydslesvigerne har det været et vanskeligt år, med en delvis lukket grænse. Jeg håber, at det nye år må bringe os tilbage til den tætte kontakt, vi er vant til, og som har så stor betydning på begge sider af grænsen. Jeg sender mine varmeste nytårshilsner til alle. Coronaepidemien har også haft indflydelse på livet i Grønland og på Færøerne. Begge samfund har gennem en stor indsats og forståelse været i stand til at begrænse udbruddet af sygdommen. Men alligevel har epidemien været et kostbart bekendtskab. Turistindustrien, som i de senere år har betydet mere og mere for begge samfund, er nærmest gået helt i stå, med store økonomiske tab til følge. Til sommer er det mit håb igen at kunne besøge både Færøerne og Grønland. Jeg glæder mig til gensynet med Færøerne, de dejlige øer og det stolte folk i Nordatlanten. Jeg glæder mig til at se den rivende udvikling, som samfundet har gennemgået siden mit seneste besøg i 2016. I 2021 er det 100 år for det første kongebesøg i Grønland, da Christian den 10. og dronning Alexandrine med deres 2 voksne sønner, min far, kronprins Frederik og prins Knud, kom sejlende til Nuuk, dengang Godthåb. Det er samtidig 300 år for Hans Egedes ankomst, et skelsættende år for både Grønland og Danmark. Jeg glæder mig til at gense Grønland og til atter at mødes med grønlænderne, både i Nuuk og mange andre steder. Måtte 2021 blive et godt år. Jeg ønsker et glædeligt nytår for alle på Færøerne og i Grønland. Også i år har mange danske været udsendt til forskellige steder i verden, hvor det brænder på. De gør en indsats, som man lægger mærke til ude omkring. Også de har været påvirket af coronakrisen. Til dem og deres pårørende herhjemme går min tak og mine bedste nytårshilsner. Til alle i forsvaret og beredskabet går mine tanker også i aften. De har måttet leve med mange omlægninger
og har måttet påtage sig nye opgaver, men de har løst dem ansvarsbevidst og med godt humør. Det vil jeg gerne takke dem for og ønske alle et godt nytår. Jeg sender mine nytårshilsner til politiet med tak for deres indsats i det forløbne år. De har haft mange udfordringer ud over de sædvanlige. Det har ikke været let, men vi har alle meget at takke dem for. De er med til at sikre, at livet i Danmark kan være trygt. Mine tanker går i aften til de danske i udlandet og til de mange med danske rødder, som føler en dyb tilknytning til Danmark. I år har de måttet føle sig mere afskåret fra det gamle land, end de plejer. Men de skal vide, at vi tænker på dem. Jeg sender mine varmeste nytårsønsker, hvor i verden de end måtte være. Jeg har netop fejret jul med prins Joachim og prinsesse Marie og børnene. Det har været en glæde at kunne være sammen igen og se, hvor godt prins Joachim er kommet over sin sygdom i sommer. De mange varme hilsner og ønsker, som han har modtaget, har rørt ham og os alle dybt. Også kronprins Frederik og kronprinse Mary har jeg set i juledagene sammen med deres børn. De har haft et travlt år, og deres mange opgaver har måttet løses på utraditionel vis. Det er stadig en glæde at se, hvor godt de gør det. I aften tager vi afsked med et underligt år. 2020 vil vi ikke glemme. Det blev et prøvelsens år, men vi viste, at vi kan stå sammen, når det gælder, og at vi formår at finde lyse øjeblikke, trods afsavn og usikkerhed. Nu går vi ind i 2021. Måtte det nye år blive et år, der bringer os mange glæder, og hvor vi fortsat husker på at være der for hinanden. Sammen med hele min familie ønsker jeg af hjertet alle et godt nytår. Gud bevarer jer alle sammen. Gud bevarer Danmark. Det var dronning Margrethes nytårstale 2020. Jeg har kun én lille ting at sige, og det er, at det er første gang vores dronning siger udtrykket Gud bevarer jer alle sammen. Ellers har hun altid kun sagt Gud bevarer Danmark. Det var en smuk og sædvanlig god tale fra vores dronning. Her fra mig ønsker jeg alle et godt og lykkebringende nytår. Og som sædvanligt, husk at abonnere, hvis du kan lide mine videoer. Du kan altid kontakte mig på denne mail for et kort spørgsmål eller et godt råd. Også jeg håber, at år 2021 må blive meget, meget bedre end det år, vi nu har forladt. Ha' det rigtig godt, til vi ses igen.